Men de næste linjer skræmte ham. De fortalte, at de to mænd før i tiden havde været anholdt for utærlighed. De understregede, at morderen ganske afgjort skulle søges mellem mænd, der før havde vist unormale tilbøjeligheder, og de sluttede med, at morderen nok skulle blive grebet. En mand, der havde begået en sådan forbrydelse, var unormal. Han ville ikke i det lange løb kunne skjule denne unormalitet. På et eller andet tidspunkt ville han røbe sig. Også om mordet på den lille pige var hans første unormale handling. Løgn, løgn, det er løgn, mumlede Gundersen hen for sig. Men lidt efter rejste han sig og begyndte, som dagen før, at gå frem og tilbage. Angsten kom igen. Tvivlen og den frygtelige uro, tanken om fængsling og indespærring, om ensomhed, kastration og afsky fra alle mennesker, kom igen. Og som dagen før blev han drevet ud. Han turede rundt i flere timer, og han blev mere og mere beruset. Hen på aftenen opsøgte han den beværtning, hvor han dagen før havde truffet luderen. Men hun var der ikke. Han tog ikke spørge tjeneren ud, om denne vidste, hvilke beværtninger hun plejede at opsøge. Han drev blot videre. Men han fandt hende ikke. Langt over midnat stod han foran en entrédør og glodede stift på et nusset håndskrevet visitkort. Lis Thorborg. Ring, stod der. Han ringede på. Han hørte klokken snore. Han syntes, der gik en evighed, før der blev tændt lys i entréen. Og så stod luderen i døren. Han blev rørt over at se hende. Han syntes, det var smukt af hende at lukke op. Du er egentlig sød. Må jeg komme ind? Mumlede han utydeligt. Hun stirrede usikkert på ham. Så tvang hun et smil frem. Det er en sindssyg tid. Ja, kom ind, men vær stille. Hvad tænker du på? Viskede hun hurtigt. Hendes visken mindede ham om noget. Hans øjne blev pludselig bevidste og hårde. Og så kom der had og afsky i hans øjne. Beskidte mær, hvæsede han ind i hendes ansigt. Så vendte han sig og tumlede ned ad trapperne med hendes viskende forbandelser i ørerne. Og da han kom ned på gaden igen, havde han glemt hende. Noget senere standsede han en taxa og bad om at blive kørt hjem. Han følte sig død syg. Men heller ikke denne nat fik han ro. Trods rusen lå han time efter time og sloges med nøjagtigt de samme tanker som natten i forvejen. Og han græd igen. Og da han faldt i søvn, var det højlys dag. Han vågnede nogle timer senere, men han stod ikke op med det samme. Han vidste, at han ikke kunne holde det ud længere, og han vidste, at han heller ikke turde gå til politiet. Han lå længe, og han fandt ingen udvej. Presset i hans hoved lettedes ikke. Det voksede. Det blev til en dødelig tung vægt, som tvang ham nedad. Og denne eftermiddag havde han atter fornemmelsen af, at der omkring ham voksede en mur, der klemte ham inde, og som til sidst ville knuse ham. Han tænkte pludselig bevidst og med længsel på sin kone og sine børn. De ville kunne hjælpe ham, og hans kone behøvede ikke at opdage noget. Alting ville gå bedre, når den frygtelige ensomhed fik en ende. Så tog hans tanker ikke magten fra ham. Så ville alt gå bedre. Og så ville han måske til sidst glemme og blive sig selv igen. Gundersens længsel voksede og voksede, og til sidst stod han op. Han besluttede at skrive til sin kone. Han satte sig ved bordet med en pen og et stykke papir, som han rodede frem af en skuffe.
Han skrev i lang tid uden at tænke sig om. Det var som om det at skrive aflastede ham. Han skrev løs, skrev lige hvad der faldt ham ind. Og så var hans hjerne pludselig tom, men klar. Han læste, hvad han havde skrevet, og han fik et chok. Han havde skrevet om mordet på den lille pige, om sine tanker, sine sære drømme, om alting. Han tog brevet, han rev det i bitte små stumper, og så satte han ild til dem. Han så, hvordan de brændte til gråhvid aske, og bagefter skyllede han askebæret i vasken i køkkenet. Bevar mig vel, bevar mig vel, mumlede han, mens han gjorde det. Og der gik lang tid før, han følte ensomheden, og derefter længslen igen. Så begyndte han at skrive et andet brev. Men nu passede han på. Det var usammenhængende. Han forsøgte at gøre det sikkert, forsøgte at give det udseende af, at han havde det godt, at han ikke længtes, men at han alligevel godt kunne tænke sig at se både sin kone og børnene. Han syntes, det var et udmærket brev. Men da han havde lagt det i postkassen, fortrød han. Han var ikke længere sikker på, at hans kone ikke ville opdage noget. Han sansede pludselig og forstod klart, hvor mærkeligt han havde tædet sig de sidste 2 dage. Hvis det blev ved, når Gerda kom med børnene, ville hun ikke kunne undgå at opdage, at noget var galt. Men måske kom hun slet ikke. Han sad igen i stuen og forsøgte at erindre hvert ord af, hvad han havde skrevet. Det lykkedes så meget, at han for alvor kom i tvivl. Et øjeblik var han bange for, at brevet skulle få hende til at komme. Det næste var han overbevist om, at det tværtimod ville få hende til at blive i Randers. Sent om aftenen gik han over i den anden opgang og ringede på hos Mikkelsens. Da fru Mikkelsen så ham, foreslog hun at ringe efter en læge med det samme. Han afslog det. Han spurgte, om hun ikke havde nogen sovetabletter. Jeg kan sove mig fra det. Det betyder ikke noget. Jeg er i orden i morgen, forsøgte han at overbevise hende. Samtidig med, at han var syg af angst for, hun skulle sige, at hun ingen tabletter havde. Men det havde hun. Han fik nogle stykker med besked om, at han skulle tage 2. Han tog 4. Og så gik han i seng. Det varede nogle minutter, før tabletterne virkede. Disse minutter var et sammenhængende mareridt. En del af ham oplevede uhyggelige ting, der fik ham til at støtte og skrige. En anden del af ham fik ham til at presse ansigtet ned i hovedpuden, mens han desperat tænkte, at han måtte undgå, at nogen hørte ham. Og så sløvedes hans bevidsthed. Og han faldt i en drømmeløs, tung søvn, der først blev afbrudt af vækkeurets skramlende kimen. Han klædte sig på i en halvdøs, der varede endnu, mens han drak morgenkaffe. Så kørte han ud til remisen. Det øs regnede, og af og til tordnede det fjernt. Han nød regnen. Den trængte ligesom gennem hans hud, rensede ham og gjorde ham kølig og helt bevidst igen. Gundersen syntes en gang imellem, at alting var ved at blive lettere. Der blev ikke talt ret meget om mordet mere, hverken mellem hans arbejdskammerater eller mellem andre. Der stod heller ikke noget særligt i dagbladene. Faktisk kun nogle få linjer, der fortalte læserne, at politiet stadig arbejdede med opklaringen. Disse linjer, der var skubbet ind på tilfældige pladser, fik Gundersen til at tænke, at dagbladene var ved at være kede af dette 8 dage gamle mord. Fik ham til at tænke, at dagbladene kun trykte dem, fordi politiet ville meddele offentligheden, at det ikke sov. De 2 mænd, der var blevet anholdt, var nu igen løsladt. Den ene var en sølle fyr, som havde tilbragt næsten hele sit liv under forsorg. Han var komplet uskadelig, og mindede altså unormal.
En smart journalist havde fundet ud af, at manden var i pleje på en gård i Lille Værløse, og derefter havde han opsøgt gårdejeren. Journalisten havde fået en hel del ud af dette besøg. Det var blevet til en stor illustreret artikel, hvor man så gårdejeren, dennes kone, gårdens stuehus, nogle kreaturer og så den halvtossede mand, der efter billedet at dømme kunne være godt et halvt hundrede år. Journalisten havde spurgt gårdejeren ud om den halvtossede, der hed Carsten Lund, og gårdejeren havde beredvilligt fortalt. Carsten, fortalte han, havde været på gården i en halv snes år. I disse år havde han dog et par gange været på anstalten, fordi han af en eller anden grund blev helt umulig. Så græd han, råbte og skreg døgnet igennem og ville ikke spise. De havde været nødt til at sende ham afsted, så han kunne blive tvangsfodret. Men ellers var Carsten som endt nem og fredelig. Det var blot galt om foråret og om sommeren. Så var det som om noget klikkede for ham. Så skete det af og til, at han tog til Lille Værløse. Der var et sæbeudsalg, som også solgte dameundertøj. Noget af undertøjet var udstillet i forretningens vindue. Og det kunne Carsten ikke stå for. Han kunne stå i timevis og stirre på damebukser og undertrøjer. Og mens han gjorde det, stod han hele tiden og sagde, ja, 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 ja. Men han var jo tosset. Gjorde ikke en kat fortræd, og folk havde vendet sig til ham. Gjorde ikke engang nar af ham. Og Carsten var ikke helt ueffen til at bestille noget. Det blev ikke til så meget, men det han bestilte, gjorde han egentlig godt. Og Carsten var ud af fin familie. En gang imellem glemte han tid og sted, og så var han borte nogle dage. Han var forsvundet om lørdagen, da pigen blev myrdet om søndagen. Men Carsten havde ikke haft noget med mordet at gøre. Han havde slet ikke været ved Furesøen om søndagen. Han havde stået og kigget på undertøj i Lyngby det meste af dagen. Og der var han også blevet anholdt. Og når Carsten kom tilbage, græd han altid af glæde og spiste en bunke. Kan han tjene til føden, havde journalisten spurgt. Ja, det kan vel ikke blive helt galt, havde gårdmanden svaret. Men får de ikke penge for at have ham? Jo, hvor meget? Men det ville gårdmanden ikke svare på. En ubetydelighed, sagde han. Artiklen sluttede med en kort gennemgang af omstændighederne ved mordet og et håb om, at gerningsmanden ville blive fundet. Gundersen læste artiklen adskillige gange. Han kunne ligesom ikke blive færdig med den. Og for hver gang han læste den, voksede hans vrede mod både gårdejeren og journalisten. Selvom han ikke kunne pege på noget bestemt, følte han sig på mærkelig vis solidarisk med Carsten. Han syntes, at der mellem linjerne blev gjort grin med Carsten. Han betragtede i lang tid billedet af Carsten, der sad på en huggeblok foran en solbeskinnet bindingsværksmur. En mager, mildt udseende, noget måbende mand, hvis tugthusklippede hoved tydeligt fortalte, at han intet havde begrebet og intet ville begribe. Han var blot til. Som gårdejeren, dennes kone og en større, men ubestemt myndighed, lod ham være til. Der lå en økse på jorden ved siden af Carsten, og bag øksen et bjerg af kvæs. Jo, Gundersen mente også, at Carsten tjente til føden, og alligevel fik gårdejeren penge for at have ham. Gundersen bandede, da han gav sig til at studere gårdejerens brede, rolige ansigt, og han tænkte, hvordan dette ansigt ville se ud, om Carsten en dag fandt på at true med øksen. Pludselig fik Gundersen en overvældende medlidenhed med Carsten, og i næste nu tænkte han,
at det egentlig var hans skyld, at tusinder af ligegyldige mennesker kunne læse om Carstens hjælpeløse tåbelighed og maskinklippet åndsliv i et stort dagblad. Hvis han, Gundersen, ikke havde myrdet den lille pige, ville journalisten ikke have interesseret sig en døjt for, hvem og hvad Carsten var. Så ville tusinder af mennesker ikke have usmilet over referatet af Carsten og hans damebukser. For der var mange, der smilede. Gundersen vidste det. Han vidste, at gårdejeren havde grinet, da han fortalte om sæbesalgets undertøj. Han vidste også, at journalisten havde grinet, skønt artiklen var holdt i en på en gang både alvorlig og belærende tone. Og hvis de ikke havde grinet, var der alligevel mange, der gjorde det nu. For eksempel Lindberg. Lindberg ville synes, det var komisk, at Carsten stod og sagde ja, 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 mens han kiggede på dameundertøj. Lindberg ville ikke nogensinde forstå, at nogle mennesker i den retning var anderledes. Som mig selv. Som mig selv. Tanken flaksede gennem Gundersens hjerne, mens han sad og så på billederne. Den bed sig ikke fast. Gjorde ham blot kortvarigt vemodig. Og fik ham til at synes, at Lindberg var ualmindelig dum. Den anden mand, der var blevet anholdt. En købmand fra Hvidovre var også blevet løsladt igen. Anholdelsen af ham skyldtes en komplet misforståelse. Han havde været på aftentur med sin kone. De havde fundet en rolig plet, hvor de havde spist deres aftensmad. Inden de gik videre, var købmanden gået et stykke bort. Og der var han, med opknappede bukser, blevet overrasket af et par husholdningselever fra en skole i nabolaget. Sådan havde der, om ikke ordret, stod i dagbladene dagen før, og at politiet nøje undersøgte hver eneste anmeldelse, selvom det betød, at uskyldige mennesker udsattes for kortvarig mistanke. Gundersen vidste, at Lindberg også havde grinet, hvis han havde læst denne meddelelse. Han syntes lige frem, han kunne høre Lindberg sige: "Kan I se denne pæne købmand stå med desserten ud af bukserne? Åh, for helvede! Og så pigerne, som troede, han ville dem noget. Hvad? Og bagefter den arme mand, hvor det fortælle, at han kun var ved at være en blomster." Og der var mange, som Lindberg, vidste Gundersen. Tusinder, mange tusinder. Tanken bed sig fast i ham, irriterede ham mere og mere, og endte med at splintre den matte, tunge ro, han havde følt siden den morgen for et par dage siden, da han kørte ud til remisen i øsende regnvejr, og med lyden af det optrækkende voldsomme tordenvejr i sine ører. Gundersen så på uret. Det var søndag formiddag, og klokken var ikke mere end 9. Han var stået op til sædvanlig tid, havde barberet sig omhyggeligt, taget bad, gjort rent, samlet værktøjet sammen og syntes, det var rart at have god tid, havde glædet sig over, at det var søndag og fint vejr. Men nu ønskede han, det havde været hverdag, blot en ganske almindelig hverdag ude på remisen. Der var ingen tanker, der nagede ham. I hvert fald ikke længere. Der var der kammeraterne, arbejdet, den kendte beroligende støj, den vislende lyd af overhed damp, den tætte fede olielugt. Derude var der hver dag arbejde nok, der skulle planlægges, vurderes, sættes i gang. Arbejde, der krævede tid og af og til også anspændt koncentration. Derude var dagen lige til og ufarlig. Han stod ved vinduet og så ned på gaden. Søndagsklædte mennesker
gik og kørte i samme retning, ud efter, bort fra byen. Solen bagte varmt og klart. Inden gennem de øverste åbne vinduer trængte en svag støj, og endnu svagere og ubestemmelig duft af sommer, blomster og grønne planter. Netop sådan havde han stået søndagen i forvejen. Men da havde han ikke set eller sanset det, han så og sansede nu. Da havde alle hans sanser og tanker været rettet indad, ind i ham selv, ind mod den smertende spænding, som det ene øjeblik fik ham til at have ubestemt, og i det næste blev til dyb og tungt åndende depression. Men nu huskede han, at han sidste søndag havde stået her, og alt måtte have været, som han så det nu og sansede det. Lige som sidste søndag, sagde han lavt. Og derefter, da jeg myrdede pigen. En brøkdel af et sekund var han ved at snurre rundt for at se, om nogen havde hørt hans ord. Så huskede han, at han var alene, og den kolde spænding, der i et nu dukkede op, forsvandt igen, næsten før han havde følt den. Lindberg var nok også på vej ud af byen, tænkte han. Lindberg havde fået sin morgenkaffe nu, og hans kone havde smurt en madpakke og pakket den og nogle flasker øl i en kurv eller en papkasse. Nu var de sikkert på vej mod Dyrehaven. Og de ville få en god dag. Lindberg ville fylde sig til halsen, og bagefter ville han ligge og sove i skyggen og snakke med sin kone. Fru Lindberg var sikkert rar. Det måtte hun være, når hun havde kunnet holde Lindberg ud alle de år. Og Christoffersen var sikkert også på vej ud af byen med sin kone. Måske han havde et par børnebørn med. Og Christoffersens kone havde også smurt mad. Og hun havde også købt nogle flasker øl. Men Christoffersen ville ikke sove, når de havde spist. Han ville snakke med sin kone, men på en anden måde, end Lindberg snakkede med sin. Christoffersen ville snakke politik. Han ville drøfte søndagsavisens indhold med sin kone. De ville finde et kønt ensomt sted og slå sig ned der. Og så ville de snakke fortroligt sammen. Måske en gang imellem være uenige på en rolig, kammeratlig måde. Men de ville ende med at være enige. Lindbergs kone var sikkert tyk, og hun havde sikkert let ved at blive gal i hovedet. Christoffersens kone var nok tynd, alvorlig og mild. Og Christoffersens børnebørn elskede sikkert bedsteforældrene. Børnene ville undersøge græs, buske og træer i nabolaget, og de ville komme og vise Christoffersen, hvad de havde fundet. En død fugl, en glinsende bille, en blomst, de syntes var smuk. Og Christoffersen ville vide, hvad fuglen, billen og blomsten hed. Sådan var Christoffersen. Men der var flest som Lindberg. De fleste, der tog i skoven, spiste og sov søndagen væk. Eller de kom i selskab med bekendte. Sådan nogen som cigarhandler Mikkelsen skulle nok komme i selskab med bekendte. De ville spise deres mad sammen, ville le sammen, fortælle historier og synge larmende. Måske ville de blive berusede. Og dagen efter ville de være en smule matte og sure, fordi de havde brugt for mange penge. Gundersen stod stadig ved vinduet. Han så ned på gaden, og han smilede svagt. Han kom til at tænke på alle de gange, han havde været i skoven med sin kone og børnene. Han vidste, at han måtte have lagt mærke til, hvordan andre havde det, når de tog i skoven om søndagen.
Ellers havde han ikke kunnet stå her og tænke, hvordan Lindberg og Christoffersen ville tilbringe søndagen. Og så savnede han pludselig sin kone og børnene. Han ønskede, at de havde været der. Han tænkte, at han så ville have foreslået en skovtur, som Christoffersen og Lindberg for længst havde foreslået deres koner at tage i skoven. Han vendte sig om og så på et billede af sine børn. Erik og Vibeke var fotograferet sammen. De smilede begge to. Han syntes, de så friske og søde ud. Han kunne ikke lade være med at smile, selvom der var en sær vemod i ham. Bare Gerda og ungerne, der havde været ham, mumlede han. Og så slog en rystende tanke ned i ham. Hvis nu det bliver opdaget, jeg har myrdet pigen, hvad vil Erik og Vibeke så tænke? Han forsøgte at trænge tanken bort. Den var tåbelig. Han ville ikke blive opdaget. Det var umuligt. Der var intet spor, ingen mistanke, intet som helst pegede i retning af ham. Men hvis nu alligevel, blev tanken stædigt ved. Og så greb tanken ham helt. De ville græde, tænkte han, og være bange. Men de ville intet forstå. Sådan noget forstod børn ikke. Eriks kammerater og Vibekes veninder ville spørge dem ud, og det ville ende med, at Erik og Vibeke blev bange for deres spørgsmål, bange for at komme i skole, bange for alting, og kammeraterne og veninderne ville undgå dem. Deres forældre ville måske sige, at de ikke måtte have med Erik og Vibeke at gøre. Bliver det opdaget, må Gerda flytte til en anden by med børnene, tænkte han pludselig hårdt. Og så, hun skal flytte et andet sted hen. Men hvor? Og hvad skulle Gerda bestille? Og var det nok at flytte fra skammen? Den var ikke let heller at flytte fra, vidste han på en gang. Han hed Gundersen, og der var ikke ret mange, der havde det navn. Hun kunne tage navnforandring, men var det nok? Og Erik og Vibeke, de ville være bange for, at nogen skulle opdage, de havde heddet Gundersen. Og Gerda ville blive bange for det. Og blev det opdaget, var der sikkert mange, der ville huske mordet og gætte årsagen. Og selvom Gerda ikke tog navnforandring, ville hun alligevel få svært ved at skjule, at hun havde været gift med en morder. Mange ville sikkert spørge, eller gribe sig i at spørge, om hun kendte eller var i familie med den mand, der havde myrdet pigen. Hans tanker dannede tøvende, men ufravendt det sidste ord. Det var første gang, han havde kunne gøre det uden angst og forsøg på flugt fra sig selv. De foregående dage havde han forsøgt at udslette sine tanker, når de nåede et bestemt punkt. Det havde været umuligt, og forsøgene herpå havde været pinefuldt håbløse. Men han havde alligevel kæmpet imod. Og nu stod han her ved vinduet og tænkte myrdet pigen, tænkte morder om sig selv. Tanken fik ham til at frygte. Han forstod det ikke. Han troede ikke på, det kunne være rigtigt. De sidste dages endeløse forfærdelige timer var i alt for frisk erindring, var som de øjeblikke, der følger efter en voldsom, men pludseligt ophørende smerte. Jeg har myrdet pigen. Jeg myrdede hende. Jeg er morder, tænkte han for at overbevise sig selv. Der skete ikke noget. Alt var som før. Gaden og menneskene dernede så ud, som han plejede at se dem. Jeg er morder, sagde han. Han hørte ordene. De rungede svagt i stuen.
fordi de blev sagt meget langsomt og højt. Men der skete stadig ikke noget. I hvert fald fulgtes de ikke af uro, angst og lyst til flugt. Han mente blot, han følte en svag varme i sit ansigt og en lyttende, næsten umærkelig spænding i sin krop. Han lå pludselig. Han strakte sin krop. Han stod foran vinduet og følte, hvordan hans muskler var stærke. Hvordan hjertet arbejdede stødt og normalt. Hvordan hans hjerne var klar. Han følte sig på en gang meget sikker. Vidste sig urørlig. Han gav sig bevidst til at tænke på omstændighederne ved mordet. Men hans tanker fik ingen angst og ingen uro til at gro. Han sammenlignede det, han vidste om mordet, med det, bladene havde skrevet. Han smilede, da han gjorde det, og han følte sig endnu mere sikker på sig selv. Han tænkte, at det ville være umuligt for politiet at opdage noget. Politiet vidste intet. I hvert fald meget lidt. Det ville ikke kunne indkredse ham. Ingen ville være i stand til det. For at kunne gøre det, skulle nogen vide, hvad han selv vidste. Gunnarsens tanker strejfede igen Karsten. Men nu havde han ikke medlidenhed med ham. Nu forekom Karsten ham at være et sølle pjok, som nærmest var latterlig. Og han tænkte, at en normal mand, der brugte sin forstand, let ville kunne begå en forbrydelse uden nogensinde at risikere opdagelse. En normal mand, der ville nøjes med at begå én forbrydelse, ville være umulig at afsløre. Ingen ville jo tænke, at det netop var ham. Der havde jo aldrig været noget galt med ham før, og der ville aldrig blive det senere. Enhver, der tog, kunne overbevise sig selv om det, tænkte Gunnarsen. Hvem som helst kunne myrde og slippe godt fra det. Hvis han nu selv for eksempel gik hen i Gams Allé og ringede på hos frøken Schøring. Hvis han gjorde det nu, ville det være tåbeligt. Men hvis han havde gjort det for et par timer siden, ville han have kunnet slå hende ned, og ingen ville tænke på, at han, Gunnarsen, kunne være gerningsmanden. Der ville gå flere dage, før frøken Schøring blev savnet. Hun var jo gammel, var en lille, visen, halskør dame, som ingen skænkede en tanke. En, som mennesker grinede af. Hvem som helst kunne myrde frøken Schøring og give sig god tid til at lede efter de kontante penge, der blev sagt, hun havde. Gunnarsen stod og smilede, mens hans tanker arbejdede. Han stod og regnede ud, hvordan han selv ville myrde frøken Schøring, hvis det var ham, der ville udplyndre hende. Det forekom ham meget lidt. Parallelt hermed, og mere overbevist, syntes han, at politiet var en samling tåber. Som en mand, der brugte sin fornuft med største lethed, ville kunne føre bag lyset. Hvor herre bevares, hvor er de dumme, slog tanken pludselig igennem. Og det overbærende smil, som han smilede uden at vide det, blev til bevidst hån og fordømmelse. Jeg kunne jo tage ud og myrde den anden pige i dag. Jeg kunne. Og jeg ville slippe godt fra det. Ingen ville tænke, det var mig, fortsatte hans tankegang. Men i samme nu, han tænkte sådan, skete der noget i ham. Alt det, han havde følt de sidste dage, begyndte atter at røre på sig. Han syntes, at omverdenen pludselig skrumpede ind og blev farlig. Lyset blev stærkere og skærende skarpt. Lydene fra gaden fik ham til at føle sig utryg. Følelsen af at være sikker, være helt urørlig, forsvandt. Angsten kom igen som en hed fornemmelse. Hvis jeg nu tager ud til Fyresøen igen, hvis jeg lægger mig på græsknollen mellem rørene
og der så kommer en pige, så myrder jeg. Så myrder jeg, vidste han. Først gjorde tanken ham skrækslagen, men lidt efter lidt hissede den ham op. Hans hænder begyndte at dire. De svage rystelser kom ligesom inde fra ham selv, hvor noget var i langt større og farligere bevægelse. Han vidste, det var vanvittigt. Men han gjorde ikke noget forsøg på at bekæmpe dette vanvid. Det var ikke alene umuligt, men det gav ham også en intens, altopslugende lystfølelse. Han tænkte, det ville være let at myrde igen. Han følte trang til det, følte trang til at knuse og udslette. Hans hænder og stieren blev til små ryg, og så til søgende bevægelser. Han løftede armen en smule. Hans hænder åbnede sig. Hans fingre var krummede og svagt udspilede. Han så i tankerne en pige. Hun var nøgen. Hun kom lige imod ham, og han ventede på hende. Hun vidste ikke, at han var der. Hun havde ikke set ham, men han så hende. Han så hendes lemmer, hendes halvt udviklede krop, hendes tynde arme, hendes hvide, blanke hud og hendes nøgne skød. Hun havde intet ansigt. Hendes øren, halsen, panden og håret var der. Men hun havde ingen øjne, ingen næse og mund. Og alligevel kendte han hende. Og han vidste, han kendte hendes krop. Han havde set den før. Og han vidste, han frygtede denne krop. Frygtede og afskyede den så meget, at han måtte ødelægge den. Han stod foran vinduet. Hans øjne var vidt åbne og skinnende. Hans ansigt var vådt af sved, og hurtige skarpe trækninger kom og gik i det. Han stod helt urørlig nu, og han trak vejret næsten lydløst. Han ventede på, at det billede, han så, skulle komme så nær, at hans hænder kunne nå det. Skulle komme så nær, at han kunne genkende det. Men pigen kom ikke nærmere. Hun blev ved at gå hen imod ham, men alligevel mindskedes afstanden ikke. Og så begyndte alting pludselig at bevæge sig på en mærkelig måde. Pigen gik og gik, men samtidig svævede hun rundt i en cirkelbue. Og han selv gjorde det også. Og udenom denne bevægelse var der en skinnende guldrød boble, som lidt efter lidt lukkede ham og pigen helt inde. Og så var der ikke andet end boblen, pigen og ham selv tilbage. Han svævede rundt i boblen. Pigen gjorde det. Han kæmpede vanvittigt for at nå hende, for at komme så nær, at han kunne se hendes ansigt og udslette hendes hvide krop. Pludselig eksploderede alting. En lyd fik boblen til at splintres. Billedet af pigen var borte, og han selv blev slynget ud af boblen i en svidende, flammende ild. Og så sansede han atter tid og sted. Og en vanvittig angst. Han ville flygte, men han formodede ikke at røre sig af stedet. Hvad var det? Hvad var det? Det er politiet. De har alligevel opdaget mig. Det er politiet, jamrede det i ham. Og først da vidste han, at entréklokken havde ringet. Han ventede på, at den skulle ringe igen. Og så ringede den. Han krympede sig ved lyden.